Hej YouTube, og i dag der skal vi spille lidt Ticket. Jeg prøver lige sådan der. Wow, det er lækker. Og jo, jeg har too many items, så jeg ikke bla bla bla. Eller ikke rigtig hack, så jeg kan hacke nogen, men I ved nok, hvad jeg mener. Jeg har fået bygget noget af et lille hus. Kun noget. Og så har jeg ventet på, at det her frø, det skulle vokse op og blive stort og bla bla bla. Og så ser vi lige skål. Nej, det var her. Grav det. Ja, det er forkert. Og jo, jeg har magnet på, hvis nogen skulle spørge. Fordi det er også meget nice. Nå. Men det, som jeg rent faktisk kun vil bruge det til, det er at finde ud af, hvordan man laver tingene. For eksempel denne her, så kan jeg sige... der. Nå, jeg hedder Axel, hvis jeg ikke har fortalt jer det. Nå, men hvordan man laver den der tree-tab. Altså, hvordan man laver den. Ja, men det er så det, man kan. Jeg får lavet min første episode. Og den er i gang med et eller andet mere og save min fejl. Kan du lige pause, og så kommer jeg op og hjælpe mig? Jeg er ikke sikker på, at den gør det rigtigt. Okay, vi ses lige om lidt.